Vi skal kigge lidt videre på filer og mapper og drev og styresystemet og så videre. Så jeg starter via startknappen denne computer. Generelt så vil jeg næsten altid klikke på knappen mapper, fordi så optræder der til venstre kan vi se drev, og til højre ser man så det, man klikker på i venstre. Hvis jeg nu for eksempel klikker på C-drevet, så på grund af en indstilling ser jeg dette. Hvis jeg nu klikker på D, så ser jeg dette. Jeg klikker lige et par minusknapper her, for at få en oversigt. Jeg fortalte i en tidligere video, at Microsoft har lavet nogle elementer, som de har kaldt skrivebord og dokumenter. Lad os i første omgang holde os til det, som hedder denne computer, som programmet jo også hedder. Som vi kan se her, så bliver der snakket om harddisk-drev. Det er fordi en fysisk harddisk kan bestå af flere drev. Og et drev på dansk er altså oversættelse af det engelske drive. Desværre kalder amerikanere hard drive og hard disk for det samme. Og det er ikke korrekt, fordi en fysisk harddisk kan bestå af flere logiske drev. Man kan sige, at et drev er en del af en harddisk. Og et drev har et bogstav. Og på harddisken begynder det med C. Og det skyldes, at computeren i gamle dage blev opfundet med diskettedrev. Der var harddisken ikke opfundet. Og der kunne maks være 2 diskettedrev, og de fik bogstaverne A og B. Da harddisken så kom, så sagde man, den kalder vi C, og der er styresystemet installeret på, typisk. Styresystemet er altså i det her tilfælde Windows. Styresystemet er det fundamentale software, altså programmer, som styrer computerens hardware, eller sagt på en anden måde, kommunikationen mellem computerens isenkram og de normale programmer, som kører på en computer. Men som du kan se her, vi får at vide under type, at jeg har nogle harddisk. Det er dem her. Så har jeg nogle enheder til flytbare medier. Jeg har tilfældigvis installeret et gammelt diskettedrev. Så har jeg nogle CD- og DVD-drev. Og så har jeg nogle flytbare diske. Det er typisk nogle USB memory sticks. Herover kan vi se, hvor stor drevet er. Ikke harddisken. Men C har jeg lavet til at være på 50 GB, og du kan se D har jeg lavet til 880 GB. C og D hos mig ligger faktisk på samme fysiske harddisk, som er på ca. 1000 GB. Herude til højre under ledeplads kan vi se, hvor meget plads der er til overs. Som du kan se, jeg har ca. 40 GB tilbage på C-drevet. Og lige her undervejs i videoen, angående hvordan du ser videoen. Du kan pause videoen ved bare at klikke på den, og starte den igen ved at klikke på den igen. Du kan også se den lille skyder, der kører nederst på den lille sorte linje. Hvis du, mens videoen kører, klikker et sted på linjen, så starter videoen og kører derfra. Og det er meget smart, hvis du lige vil se noget igen, så klikker du lidt tilbage på tidslinjen. Nå, tilbage til den her video. Lad os tage eksemplet med C-drevet. Vi har alle sammen en ting til fælles, os der bruger en Windows-PC. Det er typisk, at vi har en harddisk, og det første drev på den harddisk hedder C, så det vil sige, at vi alle sammen minimum har et drev C. Så derfor så vælger jeg i denne her video at arbejde med drev C. Og hvis jeg ikke har fået det sagt, så må jeg hellere sige det, at vi kører altså en dansk Windows XP. Jeg har lavet en speciel installation på en harddisk, så jeg kan lave de her undervisningsvideoer. Og det er derfor, jeg har kaldt den DK XP nummer 1. Jeg kan lige vise dig, hvis jeg trykker F2, så kan jeg lave navnet om, som du kan se. Hvis jeg nu skriver WinXP,
Så kan du se, at navnet bliver lavet om. Jeg kan trykke F2 igen. Jeg kan også slette det helt. Så kommer der bare til at stå lokal disk C. Jeg går lige tilbage og skriver dkxp-1. Men som jeg sagde tidligere, for at komme hurtigere frem til sagen, så kigger vi lidt på, hvad drev C indeholder. Ved at dobbeltklikke her. Og det er sådan set meget godt, at der kommer en advarsel her om, at filerne er skjulte, og at denne mappe indeholder filer, som sørger for, at systemet fungerer korrekt. Og systemet, det er altså styresystemet Windows. Du får også fortalt, at du bør ikke ændre mappens indhold. Jeg kan klikke her, så kan jeg se mappens indhold. Nu begynder det allerede at ændre sig lidt billedet. Vi har stadigvæk her til venstre en del af vinduet, og til højre en del af vinduet, skilt af den her skillelinje, som du kan trække i. Der sidder et lille kryds heroppe. Den vil lukke mapper. Og det svarer egentlig til at klikke her. Jeg klikker lige igen, så vi kommer tilbage. Men de navne, som Microsoft i Windows har valgt, er jo helt klart en efterligning af et kontormiljø. Man har valgt at lave skrivebordet til det øverste niveau, og så kunne man forestille sig, at man havde skuffer i sit skrivebord. Så man kan sige, at hvis vi nu for eksempel vælger denne her mappe Intel, som laver processorer eller motoren i computeren, så er det en underafdeling af et drev. Og der kan altså være en mappe under en mappe under en mappe, undermapper, undermapper, undermapper i lange baner. Hvis jeg dobbeltklikker her på Windows, så får jeg igen at vide, at det er skjult, men jeg klikker lige på vis. Så klikker jeg herop. Så bliver alle mapperne vist først. Og det, der hedder filer, det kommer bagefter. Det er dem her med sort. Jeg scroller lige op igen. Og nu kan vi se herover til venstre. Nu ser det lidt anderledes ud, fordi nu har vi den her mappe i fokus. Jeg klikker lige på den. Nu vises denne mappes indhold både her til venstre, men også her til højre. Så hver gang man klikker på noget her til venstre, så bliver det vist til højre. Nu klikker jeg lige den lille minus for at komme tilbage igen. Det jeg gjorde ved at klikke det her plus, det var, at denne her mappe foldede sig ud. Nu gør jeg det lige igen. I den venstre del af vinduet. Klikker lige på den her minus igen. Det, der er vigtigt på en harddisk, det er filerne og mindre mapperne. Mapperne er bare nogle skuffer, for lettere at holde styr på dem. Altså nogle gange ligger der tusindvis af filer. Hvad er en fil? Det er igen en oversættelse af det engelske ord file, som igen stammer fra kontormiljøet. Og en file er vel nærmest en sag. Forestil dig en, som har mange sager. Så gemmer man hver sag for sig i en såkaldt fil eller file. Det er altså et forsøg på hele tiden at forklare noget på computeren ved hjælp af noget, man kender fra sin kontor dagligdag. Jeg glemte vist at sige, at de gule ikoner repræsenterer mapperne, og hvis der bare står noget med sort, så er det en fil, typisk. Nu prøver jeg tilfældigvis at klikke på denne her mappe, App Patch, som er en undermappe under Windows. Det kan vi også se, hvis jeg nu klikker på plusset herover. Nu kan vi se, at det er ret ens, det der står her i venstre vindue og i det højre vindue. Og hvis jeg klikker App Patch her i det venstre vindue, så bliver indholdet af den mappe vist i det højre vindue. Nu bruger jeg ordet vindue,
Det er nok ikke helt rigtigt, fordi hele det, jeg har gang i her, det er faktisk et vindue. Men jeg kender ikke noget bedre ord på dansk. Men der kan vi se her, de sorte, der ligger nogle filer. Det er altså nogle, som hører med til styresystemet Windows. Og du kan se, det er også ret tekniske ord, vi har herude. Nu har jeg denne her mappe AppPatch i fokus. Og det jeg gjorde før med at klikke på det lille minus, det betyder egentlig, at jeg folder mappen Windows sammen. Jeg lige prøver at gøre det. Nu er den foldet sammen, og hvis jeg klikker her på et lille plus, så folder den sig ud. Hvis jeg højreklikker den og vælger udvid, så folder den sig ud. Og det svarer til, nu klikker jeg på minuset, det svarer til at klikke på det lille plus. Jeg kan klikke på det her minus igen. Jeg kan også bruge pil til højre for at udvide mappen. Det gør jeg nu. Og pil til venstre, så lukker jeg den. Hvis jeg ryger, nu starter jeg lige med at vise dig lidt om, hvordan man kan bruge tastaturet. Hvis jeg trykker pil til venstre igen, kan du se, så springer den et niveau op, altså flytter fokus. Hvis jeg trykker pil til venstre en gang til, nu siger jeg bare, hvad jeg trykker på, så kan du se, hvad der sker. Pil til højre. Pil ned, pil ned, pil ned, pil ned, pil til højre, pil ned, pil ned, pil til venstre, pil til venstre, pil til venstre, pil til venstre. Det er noget lettere og hurtigere end at bruge musen, men jeg vender tilbage til det. Nu har vi markeret C-drevet her til venstre. Og så ser vi nogle elementer eller objekter, som befinder sig på C-drevet. Og som du kan se heroppe, der findes nogle kolonner. Det her kaldes en kolonne. Det her er navn eller størrelse. Du kan se, der er lige en skillelinje her. Jeg kan trække lidt i den her. Og det samme kan jeg gøre herover. Så det vi har her, det er en kolonne. Ændret den, det vil sige, hvornår den sidst er blevet ændret, altså en dato. Der står nogle prikker her. Det betyder, at kolonnen ikke er bred nok til at vise det hele. Så jeg kan enten trække i den her. Nu viser den det hele. Jeg går lige tilbage. Eller jeg kunne have dobbeltklikket. Inden for hver kolonne, jeg kan lige vise dig kort, hvis du højreklikker heroppe på en kolonne, så kan du se de forskellige egenskaber ved en fil eller en mappe, altså et element, som du kan vise. Og der er altså ret mange. Normalt er vel også typen valgt. Det gør jeg lige nu. Så får vi at vide her under typen, at de 3 filer, der ligger her, det er tekstdokumenter, og de her gule, det er filmapper. Men som du måske husker, du skal endelig ikke pille med noget her, og lave noget om, eller slet ikke slette noget, hvis du ikke ved, hvad du gør. Hvis jeg klikker heroppe, så kan du se, hvis du så godt efter, der er en trekant her. Det betyder, at de elementer, vi ser her, bliver sorteret i den rækkefølge. Jeg prøver lige at klikke igen. Kan du se den lille trekant der, den skifter. Det her, det er jo omvendt alfabetisk orden med filerne først, og så kommer mapperne bagefter. Jeg kan bedst lide at se det sådan, så mapperne kommer øverst, og så kommer filerne. Men jeg viser kun det her som eksempel. Men hvis jeg klikker herhen, ændrer den, så sker der en lille forskel her. Jeg klikker lige igen. Nu klikker jeg flere gange. Men det er altså en måde til at sortere de filer og mapper, som befinder sig her i forskellige rækkefølge. Så der er faktisk rigtig mange muligheder. Vi kommer ind på det lidt senere. Jeg vil hellere gå ned og kigge på den mappe, som hedder programmer. Så jeg kan enten
dobbeltklik her. Det gør jeg nu. Der får vi det samme billede som før, at man skal helst ikke pille ved det. Jeg klikker her alligevel på vis denne mappes indhold. Sådan. Så klikker jeg herop på navn, så vi får dem sorteret alfabetisk, stigende nedad. Og som du kan se, jeg havde før en kolonne, der hed type. Den er ikke med her. Den kan jeg godt lige vælge her. Og som du kan se, selvom jeg lavede om på kolonnen i den anden mappe, så er den altså ikke lavet om her. Nu kan jeg trække den her lidt, og så kan jeg dobbeltklikke her. Så kan vi se det hele. Hvis jeg ruller lidt længere ned her, så kan vi se, at vi får ikke at vide noget om en størrelse. Så en mappe har ikke nogen størrelse. Det svarer til en skuffe i et skrivebord. Den har selvfølgelig en størrelse, men det er ikke så relevant. Det er simpelthen bare en beholder. Det hedder også en filmappe. Så det betyder, at det er en beholder, der indeholder filer. Det vi ser her under programmer, det er, som ordet siger, de programmer, som er installeret på denne her Windows XP installation. Hvis du installerer et nyt program, som jeg har vist i nogle andre videoer, så bliver der typisk oprettet en mappe hernede under mappen programmer på, kan vi lige rulle op, på C-drevet. Lad os for eksempel tage, jeg har lavet en video om antivirusprogrammet AVG. Jeg klikker lige på det. Jeg har markeret en mappe herover til venstre. Indholdet af den mappe vises. Hvis jeg nu klikkede på det lille minus, så kunne vi ikke se. Men det lille plus, det indikerer eller viser, der er mere i denne her mappe. Der er altså flere mapper. Der er en undermappe. Så denne her AVG9 er en undermappe i forhold til denne her mappe. Og der kommer endnu et plus. Det betyder, at der er endnu flere. Så det klikker jeg lige på. Nu bruger jeg pil ned. Nu kan vi se filer. Det interessante er, at nogle af dem vises med et punktum, og nogle af dem gør det ikke. Det her, det er altså filnavne. Typisk har en fil et fornavn og et efternavn, kalder jeg det. Et efternavn hedder på fint extension. Jeg vælger lige at få typen med som egenskab. Så får vi at vide herude, hvad det er for en slags fil. Nu har vi sådan set et eksempel, hvor man ikke kan se det hele herover. Der er rimelig meget luft her. Lad os sige, at man gerne vil have ordnet alle de her kolonner. Hvis du har et gammeldags tastatur, eller det vil sige et normalt separat tastatur, hvor der er det, der hedder et numerisk tastatur over til højre med alle tallene, og en stor enter og en stor plus-tas, så kan du holde venstre control nede og trykke på det store plus, hvilket jeg gør nu. Så blev det hele ordnet lidt pænere.